Hej, mit navn er Michael. I den her video der vil jeg forklare jer lidt omkring genberegning på beskatning. Jeg vil komme ind på, hvad det indebærer og hvad det har af påvirkning på jeres firmabil. Genberegning på firmabil er noget, der justeres efter 3 måneder. Det er en lov, der trådte i kraft i 2020 og er med til at skulle justere markedsværdien på din firmabil. Regeringen indførte dette på alle firmabiler for at regulere leasede biler til at have den samme værdi som en privatbil. Hvornår sker genberegning? Det gør det efter 3 måneder. Så 3 måneder efter, at nummerpladen er kommet på din firmabil, så bliver den genberegnet til en markedsværdi. Oftest vil genberegningen stige, det vil sige, at du vil have en beskatningsniveau, der kunne være 300.000, og så stiger den til 350.000. Når den stiger, så er det simpelthen fordi, at genberegningens værdi og markedsværdi er steget i forhold til den bil, du har. Genberegningen kan påvirke beskatningen på mange forskellige måder. Men det sker oftest i udbud og efterspørgsel, og det sker i forhold til, hvad er din firmabil værd lige nu. Et godt eksempel, som kunne have påvirket din firmabils beskatning, er for eksempel højtider og lavtider. For eksempel med covid-19, så gjorde det, at der var en masse produktionsændringer i markedet, og som gjorde, at lange bestillingstider gjorde, at beskatningsværdien ville stige. Men herunder inflationen ville du kunne se, at der var et højere udbud og en lavere efterspørgsel efter firmabiler, hvorfor er genberegningen faktisk faldt. Genberegningen udformes normalt af leasingfirmaet eller der, hvor du har fået din firmabil fra. Det er dem, som står til ansvar for at formidle den rigtige genberegningsværdi til dig og din firmabil. Det vil normalt være noget, der er registreret over din løn, og det vil være her, at du vil kunne se, hvad genberegningen er lavet til. Genberegning er vigtigt, fordi at det gør, at du betaler det korrekte beskatning for din firmabil. Det vil sige, at I som virksomhed og du som medarbejder bliver beskattet af det korrekte beløb. Tak fordi du lyttede med i denne her video. Jeg håber, det gjorde dig lidt klogere på, hvad genberegning på beskatning er. Hvis du har spørgsmål angående genberegning, så er du meget velkommen til at kontakte os. Hej.